Velkommen til CF 1701. Vi booker, forhandler og koordinerer konferencer, møder og arrangementer helt uden beregning. Det kan vi gøre, fordi vores indtjening er baseret på en henvisningskommission fra vores samarbejdspartnere. Brug os som sparringspartner, din personlige sekretær eller en ekstra hånd i pressede situationer. Vi inviterer altid vores kunder på en privat rundvisning, så der er mulighed for selv at se rammer og tale detaljer. Udover konferencer og events tilbyder vi også hotelbooking, underholdning, musik og personlig duft til arrangementerne. Vi garanterer, at det tilbud, du modtager fra os, aldrig er højere, end du selv vil kunne opnå. Tværtimod. Vi arbejder overalt i Danmark og Norden og har samarbejdspartnere worldwide. Kontakt os direkte på 26 82 88 86 eller send en e-mail til cf@cf1701.dk. Vi glæder os til at høre fra dig.